Oplev en sejlerferie i Karibien bare én gang i livet. Her er temperaturen altid 28-30 grader, og vandet 26 grader hele året rundt. Passatvinden fører jer mellem de palmeklædte øer, kun afbrudt af en forfriskende snorkeltur imellem nogle af de flotteste koralrev i verden. Hver dukkert byder på et varieret dyreliv med flotte koralfisk, havskildpadder, rokker og kæmpe konkylier omgivet af de flotteste koraller i lilla, gule, blå og grønne farver. Strandene byder på mulighed for lange vandreture i det kridhvide koralsand under kokospalmernes beskyttende skygger. Nyd en painkillerdrink på en af de lokale barer i strandkanten sammen med en frisk hummer og nyd synet af de pastelfarvede huse. Når man lejer en sea travel båd i Karibien, er båden topudrustet med alt tænkeligt udstyr, og det er faktisk lettere end at sejle i Danmark. Det nordlige Karibien bliver kaldt The Disneyland of Sailing, så alle sejlere kan være med til at udforske dette fantastiske sejlområde. Hvis man ikke har sejlerfaring eller gerne vil have en lokal skipper med, kan dette også arrangeres. Lad Sea Travel sammensætte den helt unikke sejlerferie med båd, fly og eventuelt hotel, så ferien bliver skræddersyet lige efter jeres behov. Så får man once in a lifetime ferien, som alle har drømt om.